Hej, jeg vil vise hvordan man henter og installerer GeoGebra. Først så åbner vi browser. Her bruger jeg Internet Explorer. Så skriver vi browserfeltet geogebra.org. Enter. Og kommer vi ind på deres hjemmeside, hvor at vi har heroppe i højre hjørne en menulinje, hvor en af dem hedder download. Den trykker vi simpelthen bare ind på. Så kommer vi ind på en side, hvor at vi har nogle forskellige muligheder. Det vi skal bruge, det er en offline version, det vil sige, at det er en, som bliver hentet ned på computeren. Der trykker vi på det link, der ligger her, offline installer. Og herinde har vi så igen et par muligheder, alt efter hvilket styresystem vi har. Her er det Windows, jeg skal bruge, men hvis det er til Mac, så trykker man simpelthen bare hernede, eller nogle af de andre. Det er Windows, jeg skal bruge, så derfor trykker jeg der, og om jeg vil gemme eller bare køre den. Her trykker vi bare gem, så har jeg den altid til en anden gang. Så er den færdig med at downloade, og vi trykker kør. Så finder der noget op, der trykker I bare ja til at tillade den. Og så kommer installeret frem her, hvor vi vælger simpelthen bare dansk, det er også alt også nemmeste. Her kommer der nogle vilkår, vi skal acceptere, det er bare. Den her lader vi også bare stå i standard, medmindre man selv vil bestemme, hvor filerne skal kopieres, men så vælger den selv installere. Og det tager ikke ret lang tid, og nu har vi så installeret den, og så spørger den, om vi vil starte GeoGebra, efter vi afslutter, og det kan vi egentlig lige så godt for os, om det virker. Og som end, når den ikke starter her, og det virker, klar til brug.